guys, velkommen til den her video. Jeg skal bare sidde her. Og ja, I skal ikke tage her. Men jeg vil bare gerne sådan vise lidt rundt her. Altså sådan lidt rundt omkring. Så det er ikke sådan noget bil noget. Men hvis jeg er lidt sådan mine løver. Med en æderkop. Den er der. Den er klam. Der er fucking mine ting. Hey, kan se mig sådan? Her har vi en pakke stol med en lampe. Nej, jeg filmer altså alle mine videoer og ingenting filmer jeg altså på min telefon, og det kan jeg ikke gå for. Her har vi sådan en det, som kan være lidt med, og det er sådan en kæmpe sådan noget, jeg kan lide med. Så har vi den her. Men de så okay der. Men så er det en anden til den. jeg tror ikke, det er så til en virkelig. Og her har vi en biflat. Den stikker mig lige i plante. Nu har jeg ikke forstå. Der er en fucking tal. Er det sådan? Det er min gang til at ødelægge den skam. For det så ja. Her har vi et spil. Og i skabene er der flere spil. Og så har jeg lavet en tegning, som jeg ikke er med. Ja. Men det er den første episode, så ja, men det er den første episode af rundvisning. Næste gang jeg laver en video, der skal jeg vise jer rundt om et sådan-agtigt vaskerum med toiletterne i. Ja, men det viser jeg jo rundt næste video. Bye! Men en ting. Og så sådan